God påske til Jyske Bank. Jeg fatter jeg ikke en meter. Jeg står og siger hele tiden, at inde i Jyske Bank har de lavet bedrageri. Og det bedrageri, det startede Nikolaj Hansen, som i dag sidder på Slotsgade nummer 19 i Hillerød. Nikolaj Hansen var ikke alene om at starte bedrageriet. Han fik hjælp af Jeanette Kofod Hansen, som sidder på Vesterbrogade nummer 9. De tilsammen har startet organiseret kriminalitet for Jyske Bank imod min virksomhed. Og så fik de hjælp af Kasper Dam Olsen, der sidder på Slotsgade nummer 19 i Hillerød, der også har været med til at lave bedrageri for Jyske Bank. Hvis det her ikke er rigtigt, så står der i straffelovens paragraf 267 og paragraf 268, at jeg kan få op til 2 års fængsel for at sige sådan nogle ting. Altså hvis det ikke er rigtigt. Så i det tilfælde, så vil jeg opfordre Jyske Bank til at kontakte politiet og få en efterforskning. Fordi det skal Jyske Bank da ikke finde sig i. Jyske Bank skal da ikke finde sig i, at der er nogen, der står og siger, at de er kriminelle. Og Jyske Bank laver bedrageri og dokumentfalsk. Hvis det ikke er rigtigt, så ring til politiet. Lav en politianmeldelse. Eventuelt kan I tale med mig. Ikke? Det er I velkommen til. Det ved I også godt. Men jeg forstår ikke en bjælle. I kan ikke gøre noget ved, at jeg laver reklamer for jer, og jeg står her og siger, at I er kriminelle. Men I kan heller ikke gøre noget ved mig. Så skal vi ikke sige, at den er uafgjort? Og så siger jeg, finde en aftale, at vi ligesom stikker hovederne sammen og får en samtale som voksne mennesker. Det er jo det, jeg gerne vil. Men at I bruger jeres magt i samfundet, det forstår jeg ikke. Jeg synes, I skulle stoppe. Jeg synes, I skulle stoppe med at spille så store, som I slet ikke er. Hvis det ikke havde været på grund af regeringen og statsminister Mette Frederiksen, som dækker over Jyske Banks kriminalitet, så var I lukket for længe siden. Men jeg er bare en lille mand. Jeg er en lille i samfundet, og sikkert en af mange, som Jyske Bank udsætter for bedrageri. Men hvad kan I sige? Jeg synes, I skal til at tage jer sammen. Jeg beder jer om at ringe til mig. 22 22 77 13. Og hvis det, jeg står her og siger herude på gaden, ikke er rigtigt, så find en løsning. Enten så anmelder I mig til politiet for bagvaskelse af Jyske Bank, eller også taler I med mig, og så finder vi en løsning på det her. For jeg synes da heller ikke, det er sjovt. Altså, det er muligt, jeg griner en smule. Men helt så sjovt er det nu heller ikke. Jeg vil jo hellere lave noget andet, og jeg siger til jer hele tiden, hjælp mig til at få en anden hobby. Ring nu til mig. Kan jeg have en dejlig påske. Hygge med jer. Hej.